Så, nu tager vi til fest. Og når vi kommer hjem, så vil jeg gerne se aske for sig og ærter for sig. To og et halvt kilo. Og hvis der mangler så meget som en eneste ært, så kommer der til at gå meget lang tid, før du får dit eget værelse. Det er jo helt vildt uretfærdigt. Og tror du virkelig, der er nogen, der interesserer sig for det? Kom, piger, så går vi til fest.